Lige hente min telefon og prøve at filme. Prøv igen, Har eller? du lidt til? Ja, jeg går herover. Prøv igen. Du kan få hende til at grine, eller? Du kan få hende til at grine. Kan du godt lide Ella gøre det med numsen? Hvad? Kan du godt lide det? Kan du godt lide det? Mamma kommer igen nu. Du skal bare lige hente telefonen. Du skal bare lige hente telefonen. Nu skal du kigge på din kusine. Kan du prøve at se, hvad hun gør nu? Se, hvad hun gør. Så ned med dig igen, eller? Jeg tror, hun synes, det er sjovest, når du bomber. Prøv nu. Hun kan ikke forstå, hvad vi laver. Hallo. Prøv at se armen. Lidt rockeragtigt. Hallo, Malou. Prøv bare at gøre det, så tror jeg nok, hun gør det. Og så ned med numsen. Hun kigger, når du gør det. Du skal bombe ned med numsen, så gør hun det. Ja, det var sjovt. Igen. Ikke? Hop. Og igen. Igen. Åh. Åh. Næsten sådan en koldmiddag var. Næsten. Nu så. Prøv igen nu. Er hun skør? Er din kusine skør?